Tyskland har jo begyndt at satse på motorsport, og derfor har de lavet en cup for Adam rallybiler. Det er juniorkører op til 27 år, og der er Jakob Madsen fra Danmark været så heldig at få chancen i en af bilerne. Jakob er blevet valgt, fordi han er et kæmpe talent. Det største i mange år i Danmark. Han var årets rallytalent, og derfor var det et naturligt valg. Og dagen i dag har jo vist, at det var et rigtigt valg. Det er gået rigtig godt i dag. Til at starte med var vi lidt forsigtige, fordi i går der havde vi en lille afkørsel i høj fart faktisk. De prøver det efter, der blev jeg nok sådan lidt, der blev jeg lidt sur for mig selv. Og så kom jeg, så får vi hentet det op igen, og vi kommer op og lægger 4 igen. Og så får vi så lavet et rigtig godt dæk. Mange de vælger slicks, og hvor vi så vælger regndæk, hvor det så begynder at stå ned stænger, så det var perfekt. Og sidst prøve, der er vi hurtigst tid, så får vi lige 3 point ekstra. Det er faktisk også der, hvor vi kommer op og bliver nummer 3. Bilerne, det er en Adam med 140 heste. Det er i racersammenhæng ret beskedent, men de er rigtig godt udnyttet i Adam. Den har fået en god gearkasse, en sekventiel gearkasse. Det betyder, at man behøver ikke bruge koblingen. Alle biler er fuldstændig identiske. Der er masser af mennesker fra Opel til stede hver gang, der tjekker bilerne, og vi er helt sikre på, at alle er ens. Det er simpelthen dagsformen og mandskabet, der afgør det her. At køre rally her i Tyskland, det er meget mere udfordrende, end at køre derhjemme. For det første så er det meget længere prøver. Der er så mange blinde sving, der er så mange forskellige ting i stedet for derhjemme, hvor det næsten kun er asfalt. Det er meget bedre træning at komme ind og køre. Jamen, jeg har haft kørekort lige lidt over et år, og lige 14 dage efter faktisk, der var jeg ude og køre mit første slutrally. Det er altid ligget i blod i familien. Min far, han har kørt rally i 25 år, og min bror, han har også kørt i 8 sæsoner og har været Danmarksmester 4 gange. Så det lå faktisk bare til at køre rally. Så fik jeg selvfølgelig den gode mulighed her fra Opel Danmark om at komme herned og køre, som jeg selvfølgelig ikke kunne sige nej til. Vi havde kun et lille uheld, hvor vi mistede den forreste kofanger. Den ligger nok godt ud på den prøve.